Hey, du er Blackman, du kom sgu lige til at slå mig der. Hey, lad lige være, det gør sgu lidt ondt det der. Du rammer mig hele tiden med den der pind, det er sygt irriterende. Hey, undskyld, kan jeg komme over og stå foran en af de andre dommere? Nej. Når vi arbejder sammen i 11 sæsoner, så begynder du på det der pis, hvor du slår mig, mand. Det var da derfor bordet sagde op sidste år, din idiot. Du er meget sød, sagde Anne til gengæld. Du må godt drikke af mig. Det er simpelthen for utrygt, det der. Det er for vanvittigt. Vanvittigt? Og det er en joke, eller hvad? Jeg pisser i dit vand, Blackman. Jeg pisser i det. Der er pis i dit vand. Drik det, din idiot, mand. Ah, for satan, mand. Hvor gør det ondt, mand. Jeg siger op, din skallepande. Sidder du og tuder? Er du en voksen mand, der sidder og tuder? Farvel, Mark. Hey, hey, hvorfor rejser du dig? Nu har jeg lagt den i fryseren. Nu må vi se, om den overlever. Luk mig ud! For du kan ikke fryse mig, for jeg er allerede is.